Så sidder vi her med Herman Bang. Tak fordi de vil komme i dag. Jo, tak. Vi har fået lov til at stille dem nogle spørgsmål om bogen ved vejen, så jeg vil starte ud med at spørge dem om, hvorfor har de valgt at have en kvinde på forsiden? Fordi hovedpersonen jo er en kvinde, så derfor var det oplagt at vælge at have en kvinde der. Ja, det er jo rigtigt. Hvordan fik de ideen til at skrive historien? Jeg fik ideen på en af mine mange rejser. Jeg kørte i tog, og der så jeg en kvinde sad inde i stationbygningen. Hun så så trist ud, og der fik jeg inspiration til at skrive om en kvinde, der længes efter, at der sker noget nyt. Og det var der, at Katinka blev skabt. Hvorfor hedder den ved vejen, og ikke fortabt kærlighed eller noget i den dur? Den hedder ved vejen, fordi alle mine karakterer har det daglige gang ved vejen. Så det vil give et indblik i sådan en lille landby-samfund, at alle kender alle. Så vil vi runde af. Tak for deres tid, og fordi de ville komme.